Yeah, chop in. Yeah, chop in. Come, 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 come. Det er ikke bygget over, så. Ja, kom, kom, kom. Kig på dem her, drenge. Kig herover, kig herover. Ja, jeg bliver backed up. 27 cracket ind. Et HP på en. Han er død, han døde. Nice. Død. Ja. Jeg kan gøre bare alle et HP. Jeg har connect også. Kig på ham her. Kig på dem der. Second height. De er bygget i 3. 31. Nice. Et HP død. Forvid. Vi skal have kigger, kigger. Har I harpun? 100 på ham. 120, 120. Har I harpun? Der er ikke harpun, der er ikke harpun. Jeg dropper lidt her. Bare lige for at få kills. De er de gode, dreng. De er de gode. 120. En af sammen ved død. Soft dem. Hvorfor død? Død. Det burde næsten bare frack det hele. Frack ham der. Kom, jeg går ned og frack. Bare gå ned og frack. Jeg går ned for frack også. Død. Nice. 110. Død. Det er også mod 2. Også 2 mod 3. 1 HP. Nice. Han er her. Nød. Nice. Hus, bud på hej, hus, bud på hej. Skal vi tage hej? Hus, bud deroppe. Det kunne vi, de wrestler lige nu. Nej, er down. Nej, fuck det, fuck det, vi får bare Facebook. Jeg skal... Her, kom, vi sidder bare nu. Op nu, op nu, op nu! Et HP, et HP, et HP! Død, død, død! Ja, spicy, spicy, spicy! Hvor mange har du? Mange har du? Tre! Har du tre? Vi skal bruge dem. Hvornår vil I bruge den? Skal vi bruge den nu? Gør det nu. Er klar? Ja, gør det. Kom nu. Følg mig, følg mig, følg mig. Kom her. Følg mig. Bare kom med. Vi løber bare gratis. Du blokker af, Ivex. Jeg løber ned nu her. Bare kom, kom, kom. Ja, jeg er på dig, jeg er på dig. Vi skal op, vi skal op, jeg tror jeg. Jeg går en op her, jeg chiller her. Her, jeg har fået dobbeltet her. Kom her, kom her, kom her, klar, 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 klar. Pissen, pissen, nej, pissen, kom her, klar, klar, klar. Klar, dreng. Drengene, drengene, kom ind, der kommer ind nu, der kommer ind nu. Nice. Hvad? Fokus, zone, kom. Så går den her vej. Følg med nu. Vi skal op eller ned. Op eller ned. Kom ned, kom ned, kom ned, kom ned, kom ned. Bare kom ned, fuck det. Kom her, følg mig. Jeg er på dig, Kom. Vi skal op, vi skal en op. Der ligger loot, Der ligger loot der. Vi skal have det, Jeg tager det. Jeg er nede på det. Kom på lyset. Jeg har også fået loot. Hvor er I henne? Kom op til mig. Jeg har harpun. Jeg har alle match i verden. Alle match, pisse. Bare brug alle. Giv mig, jeg har ikke. Gå ind ad low. Kan jeg harpun det? Cracket. Nice. Jeg har alle match i verden. Har du brug for det? Pisse. Ja, jeg har brug for match. Sæt. Jeg har ikke over. Jeg har ikke over. Det er fint. Vi skal følge mig. Den går tilbage. Jeg kigger på hej. Vi skal op. Nej, vi kan ikke på hej. Hvor mange af jer har I? Jeg har 500. Vil du have det? Ja, jeg har 50. Vi stopper bjerget. Kig under. Bare følg. Det er skuff det her. Jeg er død. Vi skal finde jeres anden. Bare op. Eller egen vej. Jeg tror, jeg er død. I skal op. Fokus på at komme op. Det er det vigtigste. Jeg tror, jeg er død. Er I med? Ja, vi er med. Kom, Patsen. Jeg skal hylde. Jeg skal poppe dem væk, Patsen. Er du med? Ja. Vi skal tage ham af. Der er en solo her. Pakket et hoved i død. Nice. Jeg kan han er spas, jeg skal have den. Du kan ikke køre på det. Lad være, tag den væk. Ja, jeg kommer bare. Jeg fik den. Nice. Vi er med dig, Patsen. God tab, Patsen.
Ja. Pas på med konen. Ikke sæt, ikke lige... Ikke sæt de der konen. Ja, jeg har ikke. Hey, jeg får en ned. Hvis der kommer en her, får jeg en ned. Jeg er med dig. Jeg putter kongen i boksen. Vi skal bare ind i tappen. Hey, jeg kan få en ned her. Vi skal bare ind. Vi skal ind, drenge. Hey, boksen. Nej, sko, hold op. Vi skal ind i zonen, drenge. Jeg popper en pepper. Jeg må ikke gøre, jeg har pepper på, hvis der er mere. Jeg skal have poppet en big på et tidspunkt. Men jeg venter lidt. Bagfra. Kom på. Det bliver jeg viber. Den kommer bagfra. Hun har ikke andet i min box. Jeg er nede. Popper en big, Du skal tage ind. Jeg har 400 hår til dig. Jeg har hår. Se. Jeg har droppet. Ja, kigger. Jeg har mækket. Vibes, kigger, Vibes. Nice. Nej, jeg har ingen. Han er herude. Floppers, harpun her. På min marker, please. På bækstene. Harpun. Jeg skal have den. Tag bækken. Han kommer ind. Nice. Search. Vi er kun 100 above. Går vi ikke below her? De bliver kvægt. Kom ind mod dem. Ja. Vi skal lowkick. Jeg går ind i deres tarp. Vi skal gå sammen. Han bliver ved med at tage. Du går derover. Kom med. Nej, Ly. Du skal med os. Ja, jeg er med her. De er over os, tror jeg. Vi skal op her. De er længere inde her. Ja, han bliver ved med at tage seriøst lige nu. Her. Nice. For fuld search. Pickaxe. Ja. Pickaxe og fuld. Nej. Hold om op. Hvad? Lige. Nå, det er de andre mest søde. Vi skal finde looter. Ind hurtigt, de er lige her. Det er lige her. Nice. Vi skal ind i zonen. Ikke modsat. Lige ski og sådan. Let's go. Nej, cranker. Gud, kom. Kig på mig. Prøv her. 31 ved død. Nice. Op på hej. Det er hej. Og vi kan nok få det til hårdt. Jeg har 500. Nå, 500. Tag min hår. Har du taget dem? Nej, jeg har ikke. Jeg har nu. Boxing. Packet, et OB. Død. Jeg har boon. Få det.
Det går tilbage, det går tilbage. Den går tilbage. Bare pas på med at ned, bare kom op lige. Der var middel, der var middel. Jeg har fået middel, jeg fik 300 middel. Skal du have middel, skal du have middel? Ja, vi skal virkelig have vores... Skal du middel? Jeg er ikke vores under. Jo, kom ned, kom ned, kom ned. Kom ned, kom ned. Ja. Vores her. Pas på under, pas på under. Pas på. Ja. Vores stoplet. Åh, jeg åbner her. Jeg åbner her. Ja, jeg kan. Fuck det, fuck det. Jeg ender dig. Nej, de her, du er lige her. Backet! Nej, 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 nej. Vi er ikke med dig. Backet! Nice. Nice. Jeg har puner ham. Jeg får ham ind, jeg får ham ind. Jeg har ikke ret mange, jeg har ikke ret mange ærskud. Har du ærskud, Pissen? Pissen, ærskud. Ja, ja, jeg stopper, tag. Nice. Kig på hide, maybe. Hvad er det? Hvordan ser hide ud? Hide er lige over. Skal vi tage den? Jeg stinker dem. De bliver stinket sygt meget. Stinker dem meget. Jeg går for den. Packet dem. Et OB. Nice, nice, nice. Jeg er low, jeg er low. Jeg healer, jeg healer. Har I vid, har I vid? Ja, ja, ja. Kom her. Stop, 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 stop. Jeg har, jeg har. Vibe, jeg har. Ja, så. Jeg er ikke blevet minus. Maja Lys skal ned og gå på kældsprøjer. Nej, nej, ikke nu. Jeg har mest til Kino. Der er en, der slubber. Bare... Nej, jeg kigger! 101 død! Nej. Så giv mig med skidt. Ja. Du går ikke gå ned lige. Bare spray den, bare spray den. 400, ja. Jeg spray bare. Jeg kommer på. Jeg kommer med, jeg har det. Ude i zonen, i busken, busken. Svæben, svæben. Packet! Vi skal have kills, du kunne da. Drop ned, et liv, jeg dropper ned. Drop ned. Et liv for en. Nice! Vi er så syge.